have den fane dukke. Kom og tal med mig. Når du siger noget, kan jeg gentage, hvad du siger. Emily? Skal vi købe sådan en duk? Emily, skal vi købe sådan en duk? Hvad hedder du? Kan du høre? Kan du siger det samme, som jeg siger. Den er så sød, han, ikke? Ja, jamen, den kan vist også, den her, kan den ikke? Eller hvad? Det er mig, der er den fælende dukke. Kig så stille. Kig så stille. Nu klæder jeg med fødderne. Synes du, det var skægt, hva'? Synes du, det var skægt, hva'? Vil du ikke købe mig? Hvad? Vil du ikke købe mig? Hvad? Vil du ikke købe mig med hjem nok? Prøv at spørge din mor, om hun ikke nok vil købe mig med hjem. Dag. Jeg gentager alt, hvad man siger til mig. Dag. Dag. Hvad siger du? Hvad siger du? Skrid. Jeg er den talende dukke. Jeg gentager alt, hvad man siger til mig. Fisse. Fisse. Hvad siger du? Fisse. Fisse.